Der er 2 faser i mit liv, vil jeg sige, på succes. Før at jeg ligesom havde gjort det, kan man sige. Der var succes for mig, det var at nå et vis antal millioner på bogen, og det var at få den her bil, og det var at have nogle gode venner, og det var det ene og det andet. Nu er det mere, at man har et godt helbred, og at man er glad, når man står op om morgenen, og man har en familie omkring sig, som elsker en, og man elsker sin familie osv. Det er sådan mere bløde værdier nu, men det er jo igen, som du selv provokerede lidt med, det er lidt nemmere, når man har gjort det, kan man sige. Ikke? Men succes for mig, det er det. Og jeg vil sige en ting, som jeg synes er ret vigtigt. For det kan jeg nemlig snakke om. Og hvis folk, hvis menig mand vidste det, så ville verden være noget bedre. Og det er ikke floskel, det her. Hvis jeg var lige så glad og lige så lykkelig, da jeg boede i Gellerupparken og spiste tun og pasta og ketchup, som jeg er i dag, hvor jeg bor i Spanien og kører i Maserati. Altså, der er ikke nogen forskel indvendigt. Det synes jeg egentlig er ret vigtigt at prøve at se, om man ikke kan få folk til at forstå, fordi der er rigtig mange, som i hele deres liv går og drømmer om at vinde 2 millioner i lotto. Og du drømte jo selv om som barn jeg drømte selv om det. Men så kan jeg bare sige, jeg er sgu ikke lykkeligere af det. Jeg er lige så glad nu, som jeg var tidligere. Så det er ikke det, der har værdi, altså likviditet og så videre. Det, som har været interessant, og som har gjort mit liv spændende, og min rejse sjov, det er rejsen. Altså det er selve vejen til målet. Alt det, vi er kommet ud for igennem den rejse. Masser af super godt. Lidt skidt selvfølgelig. Kriser og så videre. Det har været det, som har været det hele værd. Det har været det, som giver en identitet. Og det er det, som gør, at man står op. Jeg har også altid sagt, jeg håber ikke, at jeg bliver milliardær. Fordi jeg tænker, der er jeg jo ikke endnu, kan man sige. Jeg tænker, hvad fanden har man så at stå op til? Hvad sker der så, når man har så mange penge, at man faktisk overhovedet ikke behøver at gøre noget som helst? Spørgsmålstegn.